Husk at starte med en god opvarmning inden træningen. Programmet er ret hårdt, så det er vigtigt, at du er varm, inden du starter. Husk at drikke vand undervejs. Prøv eventuelt at lave udfordringen med nogle ugers mellemrum, for at se, om du har forbedret dig på tiden. Afslut gerne udfordringen med udstræk. I denne udfordring skal du starte med at løbe 1 km, og så gå direkte videre til øvelserne. Du skal tage 25 mavebøjninger, 25 knæbøj og 25 armstræk. Løb derefter 1 km igen, og husk på, at det hele skal fuldføres på under 30 minutter. Begynd udfordringen med 1 km løb. Læg på ryggen med bøjet knæ, fødderne i gulvet og armene ned langs siden. Løft overkroppen op mod lårene, til den er helt fri af underlaget. Sørg for en jævn bevægelse. Stå med fødderne i en skulderbreddes afstand og armene strækt frem foran kroppen. Bøj ned til 90 grader i knæene og pres op igen. Ryggen holdes ret og blikket frem under hele bevægelsen. Alternativt kan den dybe stilling holdes i nogle sekunder, før der presses op igen. Stå på knæene med en fikseret krop. Hænderne placeres med mere end 1 skulderbreddes afstand. Sænk kroppen ned mod gulvet og pres op igen uden at knække i hoften. Afslut udfordringen med 1 km løb.